Nu vil jeg vise, at der er et magnetfelt, der går rundt om ledningen. Og vores ledning, det er den her, jeg har rundt her med, der er lavet af kår, som en ledning jo er. Og den kører rundt om vores kompas. Så det, der sker, det er, at nu sætter jeg strøm til ledningen. Og der kan I se, at kompasnålen den drejer sig, så nu sidder den på tværs af ledningen. Og kompasnålen den vil jo altid følge magnetlinjerne. Og derfor kan vi se, at magnetlinjerne går den her vej rundt om. Ja, så derfor beviser vi, at der er et magnetfelt rundt om ledningen.